Yes. Nu skal jeg lige vise jer hvad jeg har med på tur. Så ved I, hvad jeg har med, så kan I prøve at se. Først så har jeg lige en vandrestav hjemmelavet. Der er lige noget snor her. Der er noget ekstra snor, hvis man skal have med. 3 meter snor. Og så en lille kompas med lidt lineal og så lidt temperaturmåler. Og en lille kompas på. Det er den jeg skal have med. Regner med at tage en flaske, halv liter vand. Der skal hænge herover. Og øksen. Jeg ved ikke om jeg skal have øksen helt med, fordi Jan har nemlig økse med, men hvis han ikke har med, så har jeg en lille økse med her. Den skal selvfølgelig også sidde på billedet. På den her vand her, som er vanddunken, den kan have 1,5 liter ud vand, og en halv liter vand, så er det 2 liter vand i alt. Et lille sidelom her, der har jeg bare en håndrens antibakteriel, så hvis det er. Så det er det jeg har der. Jeg går have min telefon her, når den kommer. Heroppe der er en lille kamera, så vi kan filme lidt, når der sker noget. Og ellers så ser rygsækken sådan her ud. Og lige nu der er det 9 kilo i min rygsække. Lige præcis 9 kilo med alt udstyr, kamera og det hele. Jeg skal have kasket og solbriller skal jeg også have med. Den har jeg så ikke her. Den jeg skal lige vise jer hvad jeg har i rygsækken. Der er lige, som sagt der er 9 kilo i rygsækken. Og sætter den her. Som I kan se, der er stadigvæk god plads i. Jeg har ikke fyldt helt op endnu, så der er god plads endnu, så man kan fylde op. Hvis jeg starter her i den øverste lomme, der har jeg taget min punkt, en lille sæbe. Hvorfor lige sæbe? Det er fordi når jeg har fået nye støvler og har strømper på, så smører jeg mine strømper i sæbe. Det er sådan en fodboldtrick, så man ikke får væbler. Det virker rigtig godt. Lommelygt, som er hvid, nye batterier, og så er der også rød, så når om natten kan gå, uden at man blænder de andre i. Så har jeg min kniv. En kniv, og så sidder faktisk en lighter inde i ved siden af. Den skal selvfølgelig også sidde på min bælte, når jeg er på. Og så har jeg faktisk lidt tyggegummi. Det var i forlommen. I den lomme her har jeg det vigtigste af det hele. Bibelen. Som måske er det nødvendigt, måske ikke. Når jeg har min telefon. Jeg har Bibelen på telefon, så man går online. Men hvis det går død, så har man Bibelen. Det her, som jeg viste jer før. Op igen. Slangen her, der går ind i rygsækken, har sådan en beholder her. 1,5 liter vand, som sidder inde i beholder. Rigtig god. Så den sætter vi lige der. Den næste jeg har, en jakke, regnjakke med noget flis ind i den. Den er så pakket godt ind i ugen her. Og den er rigtig god, den vejer 600 gram. Det næste jeg har, det er sådan en lille førstehjælpskasse. Jeg vil gerne have med, jeg kan lige tage at vise. Der ligger tandbørste, tandpasta, solstik, lidt hudsalve, lidt plaster, noget mere plaster, noget renseservietter. Her i bunden har jeg en lille æske med nogle panodiler, og så nogle, nu når jeg har lidt rygsmerte en gang imellem, så er det lidt til ryg. Ellers så er der sådan noget forbindings noget her. Og ja, en lille saks og pincet, hvis man har brug for det. Og lad lidt plaster. Sommerfuld plaster også. Så det er så min lille førstehjælpskasse. Det næste, som er det fælles trænge med lige åbne, den vejer 1 kilo. Og det eneste jeg har med i den, det er at jeg har brænderen og gryden. Og selvfølgelig er der lidt chokolade her, lidt guf. Og så lidt sorbe og kakao til bare vand. Det samme her.
Og der er brænder. Og der er kun en gryde, fordi jeg regner ikke med, at vi skal lave ret meget mere end en ret ad gang. Eller så er der sådan en stegpande her med. 1 kilo i alt her, som er det til det fælles. Så har jeg min spisegrej. Flaske til træmjern. En lille håndklæde. Sådan en håndklæde, der er hurtigtørrende håndklæde. Rigtig god og let. Det næste skal vi lige se. Ja, de er også pakket ind. Den er pakket godt ind. Nogle joggingbukser. Nogle løbebukser. Så har jeg lige se. Ja, sovepose. Det er jeg købt i Bauhaus. Det var jeg. Det er en sommersovepose. Lidt dejligt og let. Og 3 t-shirts. En med lange arme, eller hvis man kan kalde det. En med lange arme, 2 korte arme. Og ind i den, der er pakket en sæt strømper i, og en underbukser i hver eneste af dem. Og de er pakket ind. Rigtig godt at rulle sammen. Så de er rød i plastikbus og vent til. Det var det, der var inde i soveposen. Det var det, der var inde i soveposen. Så synes jeg der. Uden for sovepose ligger underlag her i bunden. Og så nogle sko. Jeg har vandrestøvler med. Men nu tager jeg sandaler her, så når lige så snart vi står stille, så kan jeg tage dem. Til at sove har jeg det her fra militærerne, fra kirken. Den vejer ligesom den er her, en hel kilo. Og det er bare den der, og så ind i midten der, et eller andet sted her, der ligger lige nogle en sæt bløkker. Der er 6 bløkker i alt. En til midten og en til hver hjørnerne. Så det var det til at sove. Der regner jeg med, at man kunne bruge støv også til. I den forreste, lidt et ekstra snor. En renslag til stor nok til, at man kan tage det over det hele. Plastik almindeligt. Kompas. En lille notebook. En oplader til telefon med ekstra strøm. Den skal nok kunne holde i 4 dage. Både til strøm og til kameraet op foran, hvis I så det. Og en kuglepen. Og et sæt ekstra batteri af de små til min lommelygter, hvis det nu går død. Og selvfølgelig, hvis jeg selv går død, chokolade. Er der mere på min rygsække? Igen er lille, der var noget lille lys her. Ja, rød lys, hvis når man går. Og jeg så lige foran et eller andet sted, der var der en hvid lys. Og som sagt, kamera her, som også skal oplades med telefonoplader. Jeg regner med, at der er strøm til 4 dage. Det var det, der var i min rygsække. Det var det, jeg har med på turen. Så jeg ved ikke, hvad mere mangler. Så jeg håber, I har set. Jamen, og jakken, det er det eneste jakke, jeg har der. Jeg skal bruge skjorte på i morgen. Så har jeg armbånd her, som er egentlig noget ekstra snor, hvis man skal lige have med det. Men jeg har regner med at have snor nok. Der er 8 meter snor, de her 2. Der er 3 meter snor her, som man kan rulle ud. Og der er faktisk 4 meter snor her, så må ikke jeg har snor nok med. Ellers så tror jeg nok, at jeg har alt ting til tur, og jeg glæder mig helt vildt allerede. Det bedste er flaske med vand, så jeg har masser af vand. Der er en ekstra lomme i siden her. Jeg har ikke lige puttet noget endnu, men jeg må ikke, det kan komme et eller andet. Muligvis skal flasken være hen. Men, det var det, jeg havde regnet med at tage med. I spisegrej vil jeg sige det. Der er bare posen. Så bare hold tingene sammen. Inde i den, der er der. Skal vi se. Nej, der er en chokolade igen, hvis jeg går død. Salt og peber. Lidt noget tændstikker ind i, så den ikke bliver våd. Og igen, bare for en sikker skyld, en ekstra lighter. Som måske kan nødvendigt at tage med. Men det er det, jeg har med. Spisegrej. Der var gaffel og bestik dernede.
Så har jeg selvfølgelig min kniv her, hvor det er den skarpe tang og hele. Det var det, jeg har vel at tage med. Og som sagt, 9 kilo det hele. Undtaget selvfølgelig det, jeg skal have ud på bæltet, som er kniv, økse og min halvliters vand. Ellers så alt den 9 kilo med det hele. Jeg regner med, at det er på plads. Håber ikke brun. Hej!